der hedder Margarine. Han sejler en daglig sø. Han har næsten ingen penge, men det var sikkert længe en gamle Margarine er død. Margarine bor alene, han er aldrig blevet gift, for en kone er for dyr i drift. Og resten af verset kan jeg slet ikke læse, det er skrevet med en frygtelig skrift. Gamle Margarine har hjemmebrænderi, han brænder selv sin whisky. Tolleren siger, Margarine ikke må, men det vil Margarine sgu da skige på. Når han fyrer sæk af piv, kommer slangen helt til liv over i Loch Ness. Den er helt flagrin, når den gamle Margarine spiller den fra Porky & Bess.